spørg direkte af dit program. Vi har inviteret en gæst i studiet til at svare på dine spørgsmål. Du stiller spørgsmålene, og gæsten har svaret. Ingen værter, kun spørgsmål. Brug Facebook, Twitter, e-mail. Velkommen til. Og det skal også lyde herfra. Velkommen til programmet. Og tak, fordi jeg må have lov til at være med i dag her i den varme stol. Har du lyst til at stille spørgsmål til mig, så er du rigtig hjertelig velkommen. Jeg skal prøve at besvare dem på bedste beskup på sådan en solbeskindet søndag. Og det kan du gøre på forskellige måder, både på e-mail, på Facebook og på Twitter. Så jeg venter jo bare på det første spørgsmål fra dig. Og mit navn er jo Elisabeth Iver, og jeg er syngepigen fra Rødby. Karen spørger, hvordan begyndte du at lave TV? En? Ja, det er jo en lang historie, Karen, men jeg skal prøve at gøre den kort. Jeg havde et job som forstander øh, oppe på Nørbro, øh, på noget, der hed Nordvestcentret. og der kom en herre øh, og bankede på min dør, og øh, han havde en symaskine under armen. Det viste sig, at der var en af gæsterne øh, på Nordvestcentret, som havde øh, skrevet et brev ind til håndboldklubben i København, om øh, vi kunne få sponsoreret en øh, symaskine, for det manglede vi på dagcentret. Og så bankede han på min dør, og jeg bød ham indenfor. Og han hed Niels Lindén, og han var faktisk direktør for TV Bingo Danmark. Og øhm, jeg kom i samtale med ham, og på det tidspunkt, der havde jeg også været lidt i vilen i bakkens hvile. Så han starter samtalen med at sige, at jeg har set dig før. Og så siger jeg, at det kan da godt være, at jeg har været en lille smule i bakkens hvile, og er det stadigvæk lidt. Nå, så er det der, sagde han. Og så bukkede han mig faktisk til at optræde til hans kones fødselsdag på Faven. Og da jeg træder ind ad døren, så sidder der en masse kendte derinde i salen. Der sidder Kælder og Hilder og Gitter Arne Lundemand, Peter Belli og June. Og det viste sig jo så, at det var tv-bingo, jeg var inde og optræde for faktisk. Det var en del af selskabet. Og øhm, så tog jeg på ferie, og da jeg så kom hjem, Karen, ja, så øh, lå der en besked, der havde man jo telefonsvar dengang, på min telefonsvar, om jeg ikke kunne tænke mig at blive screenet til at lave tv. Og der må jeg jo nok indrømme, at øh, jeg bliver sådan lidt smule nervøs og tænker, mig, jeg kan ikke engang blive fotograferet uden at se fjollet ud, så hvordan skulle jeg kunne lave tv? Men øh, jeg hoppede afsted, og, øh, og jeg blev screenet til at lave tv. Og så kom jeg i gang med at lave tv banko på Kanal København. Og sådan gik det så slag i slag, så havde jeg ligesom forbindelserne, Karen. Så det var den måde, jeg ligesom kom i gang med tv på. Og det var en fantastisk spændende tid, for meget af det, jeg lavede, var jo live tv, ligesom det her også er. Hans, åh, hvad drømte du om at blive, da du var barn? Hans, det kan jeg godt fortælle dig. Ved du hvad? Jeg havde det akkurat ligesom min far. <laughs> altså, han stod jo med hatten på sned og optrådte alle vegne. Og når nogen spurgte mig, så øh, også da jeg var helt lille, og lige fra jeg skulle starte i skolen, så sagde jeg, at jeg skal være skuespiller og sanger. Og det har jeg vidst lige siden. Min mor hun ville gerne have, at jeg skulle blive på jorden, og jeg skulle tage en uddannelse. Det gjorde jeg også senere. Ja, det var faktisk øh, så voldsomt med mig, at jeg stod op på vores toiletbræt ude på badeværelset. Og der havde vi træk og slip, hans Så stod jeg derude, og så sang, brugte jeg jo mikrofonen, stod jeg der med den der kæde på, så stod jeg og sang, kiggede mig selv ind i spejlet. Og når jeg så skulle have bifald, så trak jeg ned, så jeg altid vidste, hvad jeg ville hans. Ja, Torben, det har, været, øh, det har været otte meget, meget, meget spændende måneder. Det har også været anderledes for mig, fordi jeg har jo været vant til at være tv-vært, så lige pludselig så var det mig selv som person. Så det skulle jeg vende mig til. Lige pludselig at være helt naturlig i situationen. Ikke fordi man ikke er naturlig som, som vært, men der er man ligesom vært for nogle gæster. Her var det hjemme i min egen stue, det var min egen person, det var mit eget liv. Det var meget anderledes, og jeg kan godt fortælle dig at det har ikke været, som jeg har forestillet mig. Det har været fantastisk, men det har også været øh, voldsomt lige pludselig. Og blive disponeret. Jeg har prøvet det før, men lige pludselig var jeg jo disponeret rigtig meget i ugebladet med tv-hold på TV2. Det, var, øh, det har været helt fantastisk og spændende, men absolut også øh, øh, en travl tid. Jeg, jeg er stadigvæk øh, ikke færdig med at svare på folk, som har skrevet til mig efter udsendelserne, fordi det har været, været helt fantastisk for mig at opleve den succes, som den, de har fået de her fire dokumentarprogrammer på, på TV2. Og det har jeg jo selvfølgelig været rigtig glad for. Jeg har bare ikke selv troet i min naivitet, selvom jeg har prøvet tv før, at det ville være så voldsomt, at der være så mange mennesker, der godt kunne lide programmet, og godt kunne lide min familie, og det jeg ligesom laver. Jeg synes jo bare, at jeg er vej. Men det har været helt, helt fantastisk spændende. Og det har været. Øh... Det har, også, det har også været nærgående nogle gange, men på en god måde måske, fordi at, at øh, øh, jeg har jo nok selv sådan en gang, at man kunne sige lidt, ej ja, dertil og ikke længere. Og det skal man jo også kunne, selvom man laver tv. Alexander spørger, hvordan fandt du Mulle? Åh oh, ja, nu bliver helt rørt, Alexander. Jeg ikke, om du kan høre det. Jeg kan ikke om det, fordi jeg er jo så glad for, at jeg mødte Mulle. Um, Mulle er min livskærlighed, og... Um Ja, jeg, jeg, jeg arbejdede på det tidspunkt, det var inden jeg blev forstander øh, på et plejehjem inde på Nørrebro, der to Torupgården. Der var jeg ansvarshævende aftenvagt. Og om aftenen, Alexander, når jeg skulle hjem, så skulle jeg nogle gange lige have enten et råbrød med hjem, eller jeg manglede noget ost, så kørte jeg hen i døgneren, hen på hjørnet ved Blokårsgade. Og der stod en mulle øh, og var ekspedient henne i den forretning. Og øh, jeg synes egentlig ikke, han var særlig pæn. Jeg, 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 han havde sådan et hul her i hagen. Og det bryder jeg mig ikke særlig meget om. Og der stod en anden fyr ved siden af. Ham kunne jeg meget bedre lide. Han var jeg ret, ret lun på, faktisk. Og, øhm, og så sker der det, at jeg bliver ved med at møde Mulle op i byen. Rundt omkring, så støder vi ind i hinanden med ren tilfældighed. Og det er lidt sjovt, for det har mit liv altid været fuldt af tilfældigheder. Og så en dag, øhm, jeg var blevet skilt fra min daværende mand, øhm, spørger hans søster, om jeg vil med en tur på x i København. Øhm, fordi hun havde mødt en politimand, og så siger jeg, ja, det vil jeg da godt. Altså, det var ikke, fordi jeg havde meget lyst til at tage i byen den aften, men jeg tog med og øhm, det faktisk og kedede mig rigtig meget. Og så skal jeg op ad trappen for at sige farvel til hende. Der var nemlig også et diskotek ovenpå. Og der render jeg med min danskvand i hånden, og så vælter jeg den ud over en mand, jeg ramler ind i. Og det var Mulle, og på den måde har vi faktisk mødt hinanden, og jeg har jo senere fået at vide, jeg mødte ham også ude på Østerbro en eftermiddag, hvor han stod i en grønhandlerforretning. Der har jeg fået at vide, at han ved jo om en kasse bajer. Den kasse øl har han aldrig fået, han har fået mig i stedet for. <laughs> Så sådan mødte jeg ham med Alexander. <laughs> Alexandra, hvor Jytte, hvem inspirerer dig? Ja. Oh, ja, og det, det, det er et meget svært spørgsmål for mig, fordi min inspiration kommer meget fra en del af de skuespillere, der ikke lever mere. Jeg har meget inspiration i Kjell Petersen og i Dirk Passer. Og jeg har jo en kvindelig, jeg har meget inspiration og Jeg elskede, elsker og elskede Sigrid Horne Rasmussen. Jeg elsker at se hende optræde og i de der film, hun var med i, og hendes temperament og hendes iver og Bodil Sten, for den sags skyld. Så det er jo noget, der ligger fortiden til. Så det er meget min inspiration. Jeg synes, den humor, man, man havde dengang, den er svær at få frem igen. Der er en tendens til i humoren i dag, at det er P og P øh, og K og de frække ting, man hele tiden siger, i stedet for at gøre det lidt mere, du kan tænke det frække, men du kan lade være. Så jeg vil sige, at det er meget datidens øh, skuespillere, der inspirerer mig. Ja, hvor kunne jeg tænke mig at optræde? Åh oh, ja. I Tivoli. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, jeg har været i Tivoli før, men jeg kunne rigtig godt tænke mig at finde et sted inde i Tivoli, hvor de tog syngepigerne til sig. Øhm, fordi jeg synes, at haven mangler øh, syngepiger. Det har man i bakken, det er rigtigt, men Tivoli vil jeg rigtig gerne optræde i, fordi de melodier og den tid, som vi synger vores viser, er jo fra 30'erne, 40'erne. Øhm, det hører til inde i den gamle have. Øh, sangen, det var en aften i Tivoli. Jeg tror, der vil være et publikum i Tivoli for de her sange, så jeg vil rigtig gerne optræde i Tivoli. Åh oh, ja! Yeah. <laughs> Majken spørger, hvornår er der kaffe? Ja, det er jo et spørgsmål, jeg kan være nødt til at stille til stationen her. Jeg har været her på stationen i rigtig mange år, Majken. Det er rigtigt, programmet hedder Så er der kaffe. Jeg går ud fra det, det spørgsmålet handler om. Det var et, et rigtig, rigtig spændende program, jeg jo faktisk fik lov til at have i 12 år på den her tv-station. Og det mest fantastiske er, at produceren i dag er jo er min gamle producer, så det er jo historie, jeg sidder i den her stol her, i den varme stol. Jeg ved ikke, om der kommer flere kaffeprogrammer, og jeg ved heller ikke, om tiden er til, er til kaffeprogrammerne, Mariken. men det kunne være sjovt at lave dem igen. Øh, man laver jo lidt på Radio 24 om, om natten, der, altså som, øh, hvor folk kan ringe ind, lidt ligesom den amerikanske Nighthawk, og det var jo lidt det, altså lidt over i den genre, øh, så er der kaffe havde dengang. Bortset fra, at vi i den ene time også havde øh, interviewene med alle mulige forskellige kunstnere. Og det kan jeg sige, det går ud fra mig, en ved, men der er nok nogen af jer, der sidder derhjemme og siger, hvad er det for noget? For de programmer er jo for en del år tilbage. Men jeg vil rigtig gerne lave så der kaffe igen, og måske på en fornyet måde, eller på en anden måde. Så jeg ved det ikke, Maiken, jeg kan jo måske krydse lidt fingre for, at stationen her kunne synes, det kunne være sjovt at tage et eller andet op omkring de programmer. Susanne, er kalenderen blevet fyldt op efter, at du har lavet syngepin for Rydby? Det er faktisk det er et spørgsmål, som en del har spurgt mig om. Og der er ikke kun et entydigt svar på det. Øhm, den er ikke blevet fuldt helt op. Altså fyldt helt op. Jeg har haft rigtig, rigtig mange kontakter. Så mange, så vi har været tre-fire mennesker, der har måttet ligge og ringe rundt til folk. Men jeg har fået meget mere at Og jeg ved af erfaring, at jeg får meget mere at fordi det kommer ikke lige med det samme. Jeg tænkte jo, da jeg lavede programmerne, men det, det kommer nok lige med det samme. Det gør det ikke, fordi folk skal jo planlægge. Men et job giver som regel to eller tre job. Jeg var ude i sidste uge i Ølstykke ved OK Klubben. Fantastisk dejlige mennesker, hvis der er nogen af jer, der sidder og kigger med. Så tak for det. Og det gav altså et job mere. Og sådan er det jo bare. så Jo hver gang jeg får et job mere, så vil det generere måske to til tre job. Og det er jo super fedt. Så ja, Susanne, vil jeg sige, at der er blevet meget mere at lave, men den er ikke helt fyldt op endnu, og det tror jeg kommer særdeles næste år. Hmm, ja. Ah, Bettina, hvor får du din energi fra? Det, kan jeg faktisk, det, det tror jeg faktisk, jeg har et helt enkelt svar på. Det, det gør jeg fra min, min far, som ikke lever mere, men jeg gør det også fra Mule og min familie. Øh, min far havde en... <tryk> En fantastisk livsenergi. Øh, han havde en tendens til at sige til mig, Elisabeth, lige meget om du er ked af det, eller hvad du er, på at kigge ud på græsset. Kig på børnene, kig på dyrene, kig på livet. Hvis det regner, så prøv at gå ind i dit hus og se, at du har tag over hovedet, du kan få noget at spise. Og jeg bliver igen lidt rørt, fordi min far ikke lever mere. Øhm, du, øhm, det gav mig noget livsenergi. Selv dengang, jeg var ung og skulle flytte til København og gik alene, da jeg mig lidt ensom, så tænkte jeg faktisk altid på det, han sagde. Fordi han sagde altid, du er en del af et større fællesskab, og du skal aldrig føle dig alene, og øhm, du skal huske, at du faktisk har det godt. Der er mennesker, der ikke har noget som helst. Der er mennesker, der må ligge på gaden, og der kommer meget af min energi fra. Og gudskelov har min mand, altså Mulle, den samme øh, livstranke og livsenergi. Og det giver mig en masse. Og så har vi bare besluttet hjemme hos os. Lige meget, hvordan jeg var leds, så skal der være humor og musik i vores hjem. Vi, vi gider det ikke. Altså, det, det er den der humor og kan lave sjov og ligesom have en selvironi. Den er meget, meget vigtig for vores familie. Så musik, livsglæde, selvironi og humor, det er også noget af det, der, der giver mig energien. Så det er der, jeg får den fra og har den fra, Bettina. Hvordan går det med jeres hus? Og oh, ja, Sine, kender du en billig håndværker? <laughs> øhm, vi, vi har ikke nået så meget med vores hus endnu. Vi er begyndt at lave nogle, nogle, øh, nogle smukke garager, og så er vi jo stadigvæk i gang med at lave baghuset, som man også kunne se i udsendelserne. Øh, vi har ikke pt. lige så mange penge til at lave huset. Det håber jeg kommer, når der kommer flere jobs næste år. Fordi jeg kan som småt mærke, at folk begynder at planlægge næste år, og vi skal jo også på en Danmarkstuning. Og det begynder jo også at give nogle penge. Så det genererer nogle penge, og det gør så også, at huset kan blive sat i stand, og vi kan få det bedre. Men vi bliver nødt til at tage det langsomt, for hverken Muller og jeg er jo helt unge mere. Så vi tager det stille og roligt, og så har vi nogle fantastiske naboer. Dem må jeg jo ikke glemme. Og en søn, der hjælper. Og det gør jeg jo rigtig meget. Så jeg håber på, at vi inden for et par år har et hus, der ser lidt bedre ud. Men det tager tid, sin. Og penge. Lene, hvordan ser en almindelig dag ud for dig? Åh oh, ja, Lene. <laughs> um, jeg er jo ikke en... Altså, jeg, jeg står jo op klokken halv seks, men normalt er jeg jo ikke en, der er vild med at stå tidligt op. Det kan jeg lige så godt indrømme. Men det bliver jeg jo nødt til, fordi at øh, Jakob skal afsted, og jeg ved godt, han er jo 17, så han kunne egentlig sagtens selv stå op. Men vi bor jo på landet, og jeg synes jo, det er hyggeligt at stå op sammen med ham. Og nogle gange skal Mulle også ud og køre med aviserne øh, ret tidligt. Så så står jeg op. Men så indrømmer jeg altså også, kun over for jer, at når de er taget sted, og så kan jeg godt sidde i sofaen et par timer og hygge mig. Så får jeg min te og hygger mig og sidder der. Og så kan jeg sådan så småt begynde at komme i gang. Så skal der nogle gange laves regninger øh, for muls firma. Så sidder jeg mig og gør det. Så kan jeg, der være mange, der har ringet og spurgt om job. Det skal jeg så ringe og følge op. Øhm, så normalt så skal jeg ud og køre viser, og det er altid omkring klokken 1. Så ringer Mulle til mig, han ligger et eller andet sted med nogle andre ting, han skulle transportere. Og siger, nu er aviserne på vej, og så kører jeg til Maribor, og så kører jeg ud med aviser. Og så nogle gange, så kører jeg ud og henter Jacob. Øhm, og det ligger 40 kilometer fra, hvor vi bor. Så det tager jo et stykke tid at komme hjem, så skal der handles lidt. Og nogle andre dage kan så se lidt anderledes ud. Så skal jeg ikke ud med aviser, men så skal jeg ud og optræde. Og det kan være for eksempel på et dagcenter, et plejehjem, en ungdomsskole. Vi har så gar optrådt til Afterface på Roskilde-festivalen. Det kan, det kan være om aftenen, hvor jeg skal ud og optræde, eller jeg måske har to jobs. Det kan også være en dag, hvor jeg kan være nødt til at sige, at I dag kan jeg ikke køre med aviser, fordi der skal jeg simpelthen øve sammen med Charlotte og vores pianist nogle nye sange, eller jeg skal sidde og tage mig af og male til folk bekræfte kontrakter. Det kan også være, at vi har nogle af vores bookmaker, der ringer, så skal jeg ringe til dem tilbage og sige, at det her job kan vi godt og underskrive kontrakt. Så der er ikke nogen dag, der ligner hinanden. Der kan også være en dag, hvor jeg øhm, for eksempel bare skal bage en roulade. Det kan jeg rigtig godt, godt lide at bage. Øhm, eller en dag, hvor der kommer rigtig mange af naboerne på besøg. Så kan jeg være nødt til nogle gange at sige til naboerne, jeg bliver altså nødt til at lave lidt nu, men I må gerne blive siddende. Fordi det er lidt sådan, Københavns hovedbane går hjemme hos os. Der kommer mennesker hele tiden. Øhm, og da vi ikke har fået lavet et kontor endnu, ja, så kan jeg jo være nødt til at sidde inde i stuen. Så nogle gange så bliver jeg nødt til at have dem siddende lidt bagved, og så sidder de i sludder og så sætter jeg og arbejder lidt, og så går jeg hen til dem igen. Det er sådan, min, min hverdag sådan er i, i store træk, men der er ikke én dag, der ligner den anden lignende, og det kan jeg faktisk mig godt lide. Per, ja, hvorfor hedder I den lille forskel? Altså, ved du hvad, Per? Jeg kan godt fortælle dig, at vi havde, vi havde ikke noget kunstnernavn. Vi, vi ser jo altid til hinanden. Altså, jeg sagde jo til hinanden, at vi skal jo have et kunstnernavn, ikke? Ligesom Kjell og Hilder og Richard Affald. Altså, det er ikke ondt. Det ved ikke rigtigt godt, jeg siger til ham. Men det, det laver vi jo noget sjov med. Og det gør vi også, når vi er ude at optræde. Og så øh, fandt vi ud af det her navn, Den Lille Forskel. Og det er jo, fordi den kan have en dobbelt betydning. Fordi øh, Charlotte er jo... Hun siger jo selv, at hun er høj og smækker og lækker. Og mørkhåret og brune øjne. Og hun siger, at jeg er lille og fed. Men øh, jeg plejer altid at sige, at det er jo også fed underholdning, de har bestilt. Og øh, jeg kan godt fortælle dig, Pia, at øh, det der med slankekur, spinning og zumba, det er jo ikke lige mig. Jeg er mere til salatkuren. rejssalat, hønsesalat, kajesalat, sommersalat og russesalat. Så derfor er der en betydning i den, men der ligger selvfølgelig også den lille frække forskel. Jens Hansen har det været svært at være både, både at være mor og syngepige med fuld kalender. Ja, det kan det godt være. Øhm, jeg har jo, gudskelov en vidunderlig, vidunderlig søn, øhm, som jo jeg først fik, da jeg var 40, øh, Jens. Og øhm, lov er han selv interesseret i at optræde. Han elsker selv at optræde. Han øh, har meget sådan lidt... Jeg vil vore på, at han har lidt stand up -komiker i sig. Han elsker at synge, så han har en meget stor forståelse. Han har også været med, da han var mindre. Det har jo været lidt svært at tage ham med, når han var i skole. Men øh, han har været med så vidt, han kunne komme med, når jeg har været ude og optræde. Og han kan faktisk godt lide det, øh, at være med ude. Jeg har nogle gange, og man skal jo se sig selv, bare følt, at jeg svigter lidt nu, når jeg tager afsted. Men der må jeg jo indrømme, at det ligger jo på nogle tidspunkter, hvor far er hjemme. Så så har far ligesom været der, og det har vi været rigtig gode til, synes jeg, i vores hjem. At når jeg har været lidt væk, og måske været i Odense, og kom hjem sent om natten, øh, måske kl. 2 eller kl. tre, en weekend, hvor vi egentlig skulle have hygget os sammen som familie, så har far taget over, så er de gået ud over den brænde, eller rodet med knaller, eller der biler, eller raslomaskiner, eller noget andet. Så det har, det har lettet lidt på min samvittighed. Men der har været nogle gange, hvor jeg har tænkt, hov, burde jeg måske ikke øh, være hjemme nu, i stedet for måske at sidde i Odense. Men øh, igen, det er jo nok ikke værre end at være øh, lastbilschauffør eller noget andet der skal jo tjenes penge for at kunne leve, der skal smør på brødet. Kirsten, hvad var dit første hit? Åh, oh, ja. den er svær at svare på, fordi jeg fik jo lavet en CD, der lavede der Kaffe her på DK4. Og der lå en masse sange på. Øhm, og der sang jeg faktisk titlen øhm, titelmelodien til Sotter Kaffe. Øhm, jeg vil sige, jeg tror, hvis jeg skal svare på, hvad mit første hit er, så tror jeg nok, at det er øh, Vardes vildliv. Og den blev en hit på mere end en måde. Den ligger også på den CD, som man faktisk snart kan købe her på DK4, hvis man er interesseret i det. Øhm, den øhm, den, den blev en hit på mere end en måde, ikke kun på CD'en, men den blev også en hit ved det, der sker på scenen, øh, når jeg synger den. Så det må jeg nok sige er Vardes Liv. Sten, hvordan går det med din søn? Det går rigtig godt. Lige nu, PT, der er Mulle og Jakob og en kammerat ud at se på Jakobs første bil. Han er ved at tage kørekort. <laughs> og han har faktisk en jo. Det ved jeg. han har jo flere, det har jeg jo set. Men de kører jo ikke endnu. Og dem skal han have lavet, og den ene er en rigtig sommerbil. Så er han ude at kigge på en, en lidt billig vinterbil, startbil. Så de kører rundt her herinde i København, og er ved at prøve at finde en, en bil til Jakob. Og han vil rigtig gerne have en Subaru. Det går han meget op i. Det er sådan en speciel bilmiler. Jeg har ikke en dyt forstand på det, men det går han meget op i. Og så har han startet på øh, selv i Nykøbing, på mekanikeruddannelsen. For han siger jo selv, jeg vil gerne optræde ligesom min mor, men jeg bliver nok også nødt til at have noget at falde tilbage på, så jeg altid ved, at jeg har noget at leve af. Så han vil være automekaniker, og er lige startet på første grundforløb, og vil rigtig gerne øh, gå videre, hvis han magter det, til karosseri, Øh, mekaniker. Og hvis han magter videre, så elektromekaniker. Men det er jo seks år. Det er lang tid. for det går rigtig godt for ham. Jesper, hvordan begyndte du at optræde? Ja, det er jo også en lang historie, men jeg skal prøve, om jeg kan gøre den kort. Det er jeg nemlig ikke så god til, vil jeg lige sige. Men øh, øh, min far vidste jo godt, at jeg gerne ville optræde. Så han tog mig jo i hånden. Jeg er jo født og opvokset på et hjem i Varde. Og han tog mig i hånden, når soldaterne havde afslutningsfest, inden de skulle hjem og var færdige med deres militærtjeneste. Så øh, tog han mig med til sådan noget underholdning. Han bestilte altid en, der hed jokeren, eller jokeren fra Vejle. Det var sådan en komiker. Og så sang min far lidt og lavede sjov, sådan med hatten på sned, som jeg fortalte tidligere. Og, øh, og så tog han mig med og sagde, skal vi ikke prøve at lave en sang sammen? Skal vi ikke prøve at synge en sang sammen? Og så stod jeg der som ganske lille pige og sang Edelweiss med min far i hånden. Og så, så eskalerede det ligesom. Jeg begyndte jo at få mere og mere lyst til at synge, og så meldte min far mig ind i øh, amatørteateret Syvkanten i Janåb. Og der kom jeg i gang med sådan en teatergruppe, hvor vi gik ud og optrådte og tjente penge hjem til foreningen, så man kunne lave sommerspil udenfor og, og andre store stykker, man kunne lave. Og der var jeg med i underholdningstruppen. Og det var, jeg, det, det, var rigtig sjovt. Jeg gik ud og optrådte og sang. Jeg spillede mand, jeg sang. Det var et ammer gilde i herretøj. Og spillede fuld med en flaske i hånden. Og øh, så spurgte syvkanten, om jeg ikke ville have en hovedrolle i Sørensen og Rasmussen. Det var teaterstykket, som skor. Det er jo den der, hvor de synger Sofie, Sofie, til kys og klap, hun var parat, for hun var en pige, til pas for en soldat. Og der fik jeg hovedrollen, og der ville skæbnen, at Danmarks Radio havde et program med Preben Heide. Og de kom så ud og optog rundt omkring på amatørteatre i Danmark. Og der kom jeg så med på tv for første gang. Og der fik jeg jo rigtig lov til at mærke rampelyset og få lov at optræde. Og så sad der i salen en af de aftener, hvor jeg optrådte, en mand, der hed Nils Vejgaard. Og han øh, spillede til Rachel Rasteni og har spillet til flere af de kendte kunstnere. Og han havde sådan en orkester. Og så kom han op til mig og sagde, han, Elisabeth, jeg vil rigtig gerne have dig med ud og optræde og synge til husholdningsforeninger, og høstfester og forskellige ting. Og der var jeg jo nok en, jeg har været en 17, vil jeg tro. Og så, så siger jeg, det kunne da spændende, men jeg var nødt til at tale med mine forældre om det. Og min far, han sagde ja. Og så startede jeg hos Nils Vejlgaard, og han lærte mig meget mere 30'ernes musik. Og det er også hans skyld, at jeg fik var Vilde Liv. For det var ham, der satte mig i gang med alle de her sange fra 30'erne. Og komikken omkring dem. Og så kunne jeg lige pludselig, Jesper, tjene penge på det, som jeg rigtig gerne ville. Så min far, han kørte mig rundt og hentede mig igen, når jeg var færdig med at optræde. Så på den måde startede min optræden. Hvordan jeg så fik det arbejdet videre, og det er der faktisk også mange, der har spurgt mig om. Hvordan fik du jobsene langs af sted? Så var det jo, at jeg blev forelsket i en soldat, og blev gift og flyttet til København. Og så manglede jeg jo teatergruppen, og så meldte jeg mig til en konkurrence i Backens hvile. Og der vandt jeg ikke. Og det var Jørgen Jorting og Erna Jorting, der var dommere. De kunne ikke lide mig. Det er han fortrudt siden, for han har jo også siddet på den her station, så vi har, været, vi har jo, været, er jo, er jo været kollegaer. Men jeg kom alligevel ud sammen med Backens Mona lisa og så startede det, at jeg kom ind som fjerde pige på bakken. Og jeg var kun fjerde pige. Jeg var ikke på løn. Jeg var sådan set under træning. Så jeg har aldrig været fast lønnet i hvilen. Men jeg har været det, der hedder fjerde pige. Og sådan startede det hele, og så begyndte jeg at bagte op. Jeg fik talt med de der kapelmestre, jeg havde. Det var Hermann Grønning, og så var det Sten Holkenov. De er desværre døde begge to. Sten Holkenov er jo manden bag melodien Huset på Christianshavn. Og de sagde til mig, du behøver ikke at sidde i bakkens hvile. Du kan godt selv gå ud og optræde. Og der har jeg taget en uddannelse inden for ældresektoren. Så jeg tilbød mig lidt på plejehjem i starten uden beløb. Og så eskalerede det mere og mere og mere. Fra mund til mund, mund, til metoden. Så man kan sige, at det med at optræde og komme ud og få nogle penge for det og leve af det, og det bliver et erhverv, det er noget, jeg har oparbejdet, siden jeg faktisk var 16-17 år. Så det har taget tid. Så sådan er det startet. Tak for det, Jesper, du spurgte. Andreas, Hvem er de største i Ved ved at? Altså, det tænkte jeg på på vejen her ind i bilen. Ja, altså hvis du spørger om Ido, så kan jeg jo sige, tænker du på filmskuespillere? eller eller altså, der er jo mange. Men jeg kan kun sige igen, at passer. Jeg elsker Dirk passer, og jeg, jeg tror ikke, vi får nogen som ham igen på nogen måde. Øhm. Jeg kan også godt lide Tom Hanks. Jeg synes hvis, hvis man sender nutid og, og, og idoler Den synes jeg jeg har svært ved at svare på Fordi der er rigtig rigtig mange Jeg godt kan lide Men Tom Hanks er jeg i hvert fald meget stor tilhænger af øh, Og øh, Ja så har jeg jo også sagt Serede Horne og Rasmus Nu ved jeg ikke hvor gammel du er Andreas Men øh, hvis du ser dit gamle danske film Så prøv at kigge på Serede Horne Hun er en fantastisk skuespillerinde. Hun er i hvert fald også en som jeg har haft som idol Åh <tryk> oh, ja, hvad sange holder jeg mest af at synge. <tryk> jeg skal lige have en tur vand Connie. <tryk> ja. Jeg kan godt lide at synge viser, det må jeg indrømme. Men Veralin elsker jeg at synge. Jeg kan også godt lide at synge, synge. Skøn sang. Jeg er begyndt at, at godt at kalde jazz, men jeg må nok sige, at det er nok, nok 30'ernes sange, Vera øh, og lidt inspireret. Det er nok det, jeg bedst kan lide at synge. Nej, jeg har aldrig, Jens, fortrudt at blive syngpige. Jeg elsker det af hele min krop og sjæl. Det er min livsnave. Jeg vil aldrig kunne undvære det. Det giver så meget, Jens. Og ved du hvad? Det er at synge for andre mennesker. Jeg, jeg, hvis jeg må have lov at sige det på en anden måde. Min far sagde altid, Elisabeth, gå ud og gør folk glade, for det er du god til. Og det gør man ved at synge. Vores CD hedder også Syng dig glad. At jeg bliver glad op i roen heroppe, når jeg går ud og synger. Det giver mig en fantastisk glæde, og jeg kan se, at folk bliver glade af at synge. Så jeg har aldrig nogensinde fortrudt det. Og heller ikke humoren. Den humor, som Charlotte og jeg har valgt, vi bruger omkring det at være syngepige. Så det har jeg ikke fortrudt. Jonna, hvordan har du det med skønhedsidealer? Ja, ved du hvad? <laughs> hvordan har jeg det med det? Jeg synes ikke, at facader betyder noget. Altså, jeg, jeg har det sådan lidt. Altså, det er det herinde, der tæller. Jeg synes, at vi i vores samfund i dag har meget en tendens til at skal have det perfekte. Og det findes sgu ikke, Jonna. Det er, en, det er en frase. I min optik findes det perfekte ikke. Og det bliver vi nødt til at lære som mennesker. Så hvis vi hele tiden jager det perfekte udseende, det perfekte ydre, det tror jeg, undskyld, jeg siger det, ikke vi bliver lykkeligere af. Og øh, jeg kan godt huske, da jeg var på, på tv, der blev jeg faktisk spurgt, fordi jeg havde skrevet, at jeg aldrig havde været gladere, selvom jeg havde taget nogle kilo på. Og der var der en, der skrev til mig, at det var der, måtte jeg da forgøjle mig selv. Jeg tror ikke kun, altså glæden ligger ikke kun i det der med at være tynd og smart, og kan posere og, øh, og lave dogfæs. Øh, lykken for mig ligger i, at jeg har et godt helbred. Og det ved jeg godt, der nu der siger, at det hænger selvfølgelig sammen med at være en stor pige. Det gør det. Men det hænger også sammen med din psyke. Og hvis du har det godt heroppe i runen, og er glad for det du laver, og du elsker din familie, og du føler, de elsker dig, og jeg har det godt og sjovt, og laver det, så er det jo fuldstændig lige meget, om du kan krive ned i en størrelse 36 og se smart ud. Hvad betyder det? I hvert fald ikke for mig. Så jeg har det sådan, jeg kan ikke sige det på en anden måde. Det er sådan, jeg har det med skønhedsidealer. Det er det herinde, det er mennesket, der tæller, og ikke det ydre. Kasper, ja, hvor har jeg købt mine briller? Ja, det kan jeg godt fortælle dig. Jeg har, jeg tror, jeg har 60 briller, Kasper. Jeg bruger mest briller til at læse med, derfor har jeg også dem på. For så kan jeg ikke læse jeres spørgsmål. Jeg går ikke normalt med briller i hverdagen, når jeg skal læse. Og i, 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 starten, da jeg begyndte at finde ud af, at jeg bliver så altså nødt til, jeg kan ikke læse ned i busen, hvad der står på varedeklarationen, så bliver jeg nødt til at have briller på. Så købte jeg sådan nogle små nogle. Nu er jeg så gået over til de større, for jeg fandt, det synes jeg faktisk det var lidt pænere til mit ansigt. Men de var svære at finde på Lolland. Så de her, de er købt ind på strøget i Matas. Line, hvis du ikke var syngepige, hvad havde du så lavet i dag? Øh, ja. Altså, jeg har jo været andet end syngepige. Jeg har jo været studievært, blandt andet på stationen her, i 14 år. Og det har jo været en fantastisk oplevelse at være her. Jeg haft det mest af mit liv her på DK4. Så det har jeg jo, vil jeg måske nok tro, at jeg havde fortsat med, så vidt jeg kunne. Jeg har også været studievært og radiovært på hele Lollands TV. Faktisk sluttede jeg med at være chefredaktør på den lokale tv-station på Lolland. Men jeg kunne også godt have været, jeg uddannede plejehjemsassistent. Det vil sige, det er en to-en-halvårig to uddannelse. Den svarer lidt til Social- og Sundhedsassistent i dag. Den var lidt kortere. Så det kunne også have været med ældre, jeg kunne have arbejdet. Enten som forstander eller specialiseret mig omkring demens måske. Jeg har også arbejdet i Røde Kors, men en ting er sikkert, det ville have været noget arbejde med mennesker, jeg ville have kunne foretage mig. Jeg har altid kunne lide at arbejde med mennesker. Det kunne også have været noget salg. Jeg har også solgt meget været salgskonsulent. Så øhm, der er sådan lidt flere forskellige ting, jeg kunne have været, hvis jeg ikke øh, skulle kun leve af at være syngepige. Så øh, det kunne endda have været tv-vært, øh, radiovært, øh, have med ældre mennesker at gøre, arbejde i Røde Kors, eller være salgskonsulent. Så der er flere bolde at, at spille op i luften, og det er jo altid meget godt. Hvis man ikke kan leve af det ene, så kan man måske leve af det andet. Lis, hvor får du dine fantastiske kjoler fra? Ja, Lis, nu bliver jeg nødt til at fortælle en historie. Den er rigtig sød. Da jeg skulle til den første prøveoptagelse i Bakkens så havde jeg fået lavet en kjole, Lis, i Varte hos min lokale skrædder. Og jeg var hammerne stolt. Den kostede 1200 kroner. Og der kom jeg den kjole ud på vilen, og det undrede mig lidt. Jeg har altid været god til at læse kropsprog, at pigerne sådan kiggede lidt på kjolen, og jeg tænkte, de er altså ikke vilde med den kjole her. Og det kunne jeg ikke forstå. Indtil jeg fandt ud af, at de jo fik syet deres kjoler, de fleste af dem, hos øh, en skrædder, der hedder Kent Fredin. Og Kent Fredin har blandt andet syet til sag, Teater, gør det stadigvæk, og øh, syet til Susie Vold i et par film. Uh, han er også syet til vores kommende dronning, uh, prinsesse Mary. Og uh, de grinede jo lidt af min kjole, indvendig, for den kostede 1.200. De kjoler, jeg har nu, dem får jeg syet hos Kent Fredin, sammen med Charlotte. Vi får som regel lavet samme stof, bare to kjoler af forskellig form. Efter nu er hun jo noget tyndere end mig, og højere. Og det er måske en anden stil af kjole, der passer hende. Så det er ude ved ham, vi får dem lavet, og... Uh, jeg kan måske godt forstå i dag, de smilede lidt, for kjolerne koster multi mange penge. Så hele min pensionsopsparing og alle pengene, jeg skulle bruge til at reparere huset, de hænger i skabet. Og jeg har cirka, jeg tror, jeg har 18 eller 20 kjoler, og de 16 af dem kan jeg ikke være i. Så det må jeg faktisk ved at prøve at sælge lidt ud af. Øh, så øh, der har jeg mine fantastiske kjoler fra. Kendt fra din, bor på Amager og er en fantastisk dygtig skrædder. Henning, hvilket tv-program vil du gerne være vært på? Ja. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave nogle... Oh, nogle menneskelige historier. Jeg kunne godt tænke mig at lave et program om nogle menneskelige historier. Jeg synes, den menneskelige historie er utrolig spændende. Den glemmer man i dag. Men altså, altså, når jeg siger menneskelige historie, så mener jeg en historie helt nede på jorden. Vi hører så meget om alle de her mennesker, der har masser af penge... Og det vil jeg også gerne høre noget om, ikke for at se ned på noget, men jeg vil også gerne høre om den menneskelige historie. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at have et øh, tv-dokumentarprogram om den menneskelige historie. Og øh, fordi når jeg er ude og optræde eller holder foredrag, hvad jeg også gør, så plejer jeg altid at sige, at jeg er meget ydmyg over at stå her, fordi jeg har egentlig aldrig ville holde foredrag. Fordi jeg synes, hvad kunne folk få ud af at høre om mit liv? Der sidder måske nogen nede i salen, eller nogen hjemme i stuerne nu og ser på mig, der har oplevet verdenskrige, eller har flygtet, eller øh, har oplevet ting, som er meget mere spændende, end det, jeg har været igennem. Men jeg har bare måttet erkende, at hver enkelt liv, bag hver enkelt hæk, er der en historie, som kan være spændende at fortælle. Så det kunne jeg egentlig godt tænke mig at være værd på. Og så kunne det da måske også være lidt hyggeligt at have et program, ligesom jeg havde i gamle dage, øh, ligesom så der kaffe, noget i den retning. Åh, oh, Anne-Marie skriver, hvis du har en datter, vil du så anbefale din datter at blive syngepige? Anne-Marie, ja, hvorfor ikke? Det er et skønt liv. Altså det, man kan sige, hvis man, hvis man ser på, hvis man går efter pengene, så skal man ikke blive syngepige. Fordi du ved jo aldrig, hvad du har i næste måned. Og du skal være fantastisk god til at sige, i den her måned, der tjener du gode penge, men du skal gemme nogen til næste måned, eller til næste måned igen for der har du ikke kalenderen fyldt op. Det kan da være en ulempe, hvis man har en psyke, hvor man ikke så godt kan klare det. Men jeg vil så absolut anbefale min datter at være syngepige. Det er et fantastisk spændende liv. Og, og, så længe du holder dig, altså den måde, som Charlotte og jeg optræder på, hvor vi har valgt at holde os på den sti, der hedder, du kan tænke det fræk, men du kan lade være, og så balancere lige på kanten, så kan jeg ikke se, at, Ja, så er det bare at komme i gang med det. Har du en datter derhjemme, der gerne vil være det, og ønsker at drømme om det, go for it, go for, go for din drøm. Det er det vigtigste. Tony hvilken genre udfordrer dig mest? Ja. Det gør jazzen. Jeg vil rigtig gerne lære at synge jazz. Meget mere. Jeg kan godt synge lidt jazz, men jeg kunne rigtig godt tænke mig at og udfordre jazzen noget mere. Og, øh, og, og særdeles også, ja nu tror jeg, jeg er mig men jeg kan faktisk godt, rigtig godt tænke mig at prøve at lære at synge øh, lidt mere pop, måske med en smule rap. Jeg har faktisk gjort det i en julemelodi, som er lavet af Rasmus Krosgaard. Både teksten og musikken. Jeg håber, jeg kan få lov at udgive den til jul, og jeg kan prøve den af på dansk øh, der, der rapper jeg en lille smule. Øh, jeg synes, det er sjovt at rappe. Um, og jeg kunne rigtig godt tænke mig at prøve det Og jeg synes det kunne være fedt At Danmark kunne have En stor, tyk, 57-årig kvinde Der kunne rappe en lille smule Det kunne jeg virkelig godt tænke mig Så jeg bliver faktisk lidt udfordret af Den sprog de har i rappen um, Og jeg kunne godt tænke mig at lære den lidt Og i jazzen der kunne jeg virkelig godt Lære at, at tænke mig at jamme lidt mere Tro nok på min stemme Og mig selv til at turde gå ud i jammen For jeg tror godt jeg kan Eller jeg ved jeg kan Mathias, hej Elisabeth, hvad synes du om Justin Bieber? Ved du hvad? <laughs> jeg har jo en søn, der altid har sagt til mig Mathias. Ej, ham skal vi ikke lytte til. Så var der en, en forleden dag, så hørte jeg et nummer om hjem, og det synes jeg faktisk var knald hamrende godt og fedt. Så jeg kan faktisk godt lide Justin Bieber. Så det er enkelt svar. Ham kan jeg godt lide, Mathias. Marianne, hvor er du om 10 år? Ja, der er jeg jo 67, eller så er jeg 68. Det er det sjove med mig. Jeg kan sgu aldrig huske, om jeg er 67 eller 68, og så skal jeg matematikken i gang. Og det fungerer jeg slet ikke herop. Ja, hvor er jeg hen om 10 år? Forhåbentlig er jeg, øh, synger jeg I stadigvæk rigtig meget. Har min kalender fortsat booket, er ikke glemt. Øh, synger måske lidt andre sange, end lige de pikante. Måske noget, noget jazz Måske også lidt... Øh, det kunne også være lidt viser. Øh, lidt mere, Måske lidt pop med lidt rap. For sjov bare. Noget, lavet på en sjov måde. Øh, måske også øh, noget mere tv af en eller anden art. Det kunne jeg godt håbe på. Øh, på en af kanalerne. Så det er der, jeg vil håbe, at jeg er om 10 år. Og så fortsat selvfølgelig. Stadig sammen med dejlige mulle. Og, og stadigvæk et fantastisk godt forhold til min skønne søn Jakob. skal du ikke snart lave noget mere tv? Ved jeg hvad, Sig, du bare det er noget mere. Det vil jeg rigtig gerne. <laughs> Men vi skal have nogen til at høre på det. Jeg vil rigtig gerne lave noget mere tv. Øhm, jeg elsker at lave tv. Og jeg elsker faktisk også at lave radio. Det lærte jeg på vores lokale station. Jeg lavede et radioprogram om, øhm, om øh, øh, 40'erne, 50'erne og 60'ernes musik. Øh, og det kunne jeg virkelig godt lide. Øh, så jeg kan både rigtig godt lide både at lave tv og radio. Jeg brænder nok mest for tv. Det kan jeg lige så godt indrømme, fordi det er ligesom der, jeg er startet. Så jo, jeg vil rigtig gerne lave noget mere tv. Vi skal bare have dem til at høre på os. Ip, hvilken film kan få dig til at græde eller le? Åh, ved du hvad? Ip, jeg er så sentimental. Det er så forfærdeligt. Jeg har følelserne siden helt uden på, på huden. Garden skal bare trække op, så tuder jeg. Altså, en film, som barn, der kunne jeg ikke tåle at se Lassie. Det var noget af det værste, jeg vidste, for så græd jeg hele tiden, og hele min formiddag var ødelagt. Selvom jeg egentlig godt vidste, at Lassie kom jo tilbage igen. Øhm, jeg, kan, jeg kan altid græde over film, hvor der er en, en menneskelig, øh, dybt tragisk historie. Øhm, og det er vel nok egentlig, egentlig det overordnede store svar. Fordi at, øh, hvis der er en menneskelig tragisk historie. Om man virkelig kan se, at der er nogle mennesker, der har prøvet på at få noget til at fungere i livet, som så alligevel ikke lykkes for dem af en eller anden omstændighed. Så kan jeg godt græde. Og le, det er nemt at svare på, fordi jeg skal bare sætte mig ned og se, at jeg passer det støver stadig, så lærer jeg, selvom jeg har set den 40 gange. Så det kan få mig til at læge. Tanja, hvornår kommer der en ny plade? Ja, det har vi faktisk lige snakket om i truppen, fordi vi har jo så travlt lige nu, Tanja. Vi prøver jo at planlægge en Danmarks turné i øjeblikket hen over det her år og, og, så ind i det nye år. Nu skal vi lige have en fest af banen først. Vi skal fejre noget jubilæum. Og det er lidt sjovt, fordi det er lidt flovt at sige det, jeg siger nu. Vi kalder det 22,5 års jubilæum. Fordi vi er faktisk lidt i tvivl om, om vi har været sammen i omkring 25 år, eller vi har været sammen i cirka 22,5 år. Så vi har været nødt til at kalde den 22,5 år. Det er sådan stadig mellem 20 og 25, vi er sådan lidt usikre på. Øhm, så den skal vi lige have overstået først her i næste måned. Og så skal vi på noget Danmarksturné. Der ligger noget turnéer her sidst på året. Og vi skal også ind og optræde herinde i København. Så, øhm, så hvornår vi får tid til en ny indspilning? Jeg håber, at vi får, får, får tid til det en gang i næste, næste år. Jeg tror, det bliver næste år måske midt eller sidst. Fordi vi er i gang med, at vi har en idé til noget, til nogle kunstnere, som vi gerne vil hylde, som en kunstner, jeg har kendt personligt, og som vi rigtig gerne vil hylde, og lave noget af deres, hvis vi kan få lov. Men der skal jo søges tilladelse. Og så er Charlotte lidt god til at lave noget selv også. Hun er god til at lave tekster og sådan noget. Så der kommer måske også et par af hende noget fra hendes side. Så det håber jeg på, at vi kan komme i gang med midt sidst næste år. Men det kan godt gå lidt længere, Tanja. Victor, hvad er din skræk? Min skræk, Victor, det er at blive alvorligt syg. Øhm, og nu øh, bliver jeg også lidt rørt igen, fordi det har jeg jo oplevet med Mule. Øh, programmerne fortæller jo ikke, at Mule egentlig har øh, en ICD. Det er, lidt, det er noget lignende en pacemaker. Vi var ved at miste Mulle for nogle år tilbage, og han blev fløjet med helikopter til Rigshospitalet. Øhm, og der var jeg virkelig bange for at miste Mulle, så sygdom er nok min største skræk. Både at jeg skal blive syg, eller min familie skal blive syg, eller der skal ske noget mere med mulle. Fordi penge, det kan man altid overleve. Man skal nok klare sig på en eller anden måde. Altså, min gamle bedstemor sagde, at så længe der er kartofler i baghaven, så dør du ikke af sult. Så det der med at have pengeproblemer, det skal man nok komme over. Men sygdom, og nu bliver jeg igen lidt rørt, det er rigtig svært. Og det er svært at have begge dele. Det har jeg også prøvet og ikke har ret mange penge, og så have om inde på livet. Så det er min største stræk, Victor. Det er at enten selv at blive syg, eller min familie bliver syg. Så vil jeg gerne sige tusind tak til alle sammen for alle jeres søde spørgsmål og venlige spørgsmål. Jeg har glædet mig vanvittigt til at komme her i dag. Gå ud og nyd den her solbeskinnede søndag. Rigtig mange tak. Tak for i dag her fra DK4.